Fucking bitter, altså. Oh god. Fucking rip, man. Blev fyret af, eller hvad? Bare mig, der er de omgange her lidt længere, end man skulle tro. Det er lidt længere, end man skulle tro. Man skal gå rundt om sådan 3 gange på en lap, basically. Oh shit! Ja. Prøv at se, hvad jeg der. Jeg kan nok ikke se det, men jeg lander helt over ved motorvejen. Nice. Oh shit. Rip. Og lige gennem væggen og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg vil bare fyre tilbage til, hvor jeg kom fra. Jeg var ikke god nok til at reagere det der, så jeg... Vi ses, Sander. Det er fucking... Om det igen er det, Jesus Christ. Det er fucking nice, at man bare kører bag en, så kan man bare simpelthen bare blive taget med sådan... Ja. Jamen, jeg er idiot. Jeg kører bare af, fordi jeg er fucking dum. Igen. Ja, okay, slap dog af. Hvad gik det ud på? Jeg kom i mål. Kom du i mål? Ja, jeg gjorde. Jeg tror, jeg bare kørte ud over fordi. Hvad siger jeg? Gjorde min karakter det, eller hvad? Ja, han gjorde. Jeg kørte højere om. Og sådan... Prøv at se her. Det er sådan, det var kørt. Hvad siger jeg? Did not finish, Jeg var sådan, og så kørte han bare sådan højere om den der blå væg, eller hvad? Hvad, var du allerede kommet i mål, eller hvad? Ja. Nej, det havde jeg ikke set. For fuck's sake. Jeg kom til at dislike den. Fuck's sake. Jeg havde den bedste lap på 49 minutter, mand. Hvordan gør vi det så? Jeg tror, man skal på replay, så kommer vi ind i lobbyen igen. Håber jeg. Bare sådan totalt autist, bare sådan, kører bare i stedet. Hvorfor nogle biler skal vi have? Kæft, men hvor sjovt er det lige? Jesus Christ. Fight det. Jeg græder. Hjælp mig. Gørs. Vi vil biler nu, mates. Oh my god. Bare lyden, du. Det kan bare shadowblade det der. Please. Jeg kan ikke. Hvad? Shadowblade det der griner så bare over. Ja, jeg kan ikke gøre det, fordi jeg har ikke PlayStation på. Jesus. For helvede. Det gjorde legit ondt i min mave til sidste krig. Det kan stadigvæk ondt i min. Jeg græder. Hjælp mig. For helvede. Okay, mit kamera, det var inde i din bil, så jeg kunne bare se dit fede ansigt til at starte med. Nice. Jeg spiller fortsat lidt nu. Det lagger. Og det er ikke. Jeg tror ikke, det crasher det. Jeg tror ikke, alt F10. Ja, runden starter i hvert fald ikke. Men skal det gå slet? Okay. Nej! For helvede.
Ser du, jeg er fucking lortet, sådan crashede bare nu. Hvad fuck er sket? Åh gud. Dårlig start for mig og så videre. Nej, hvad? Jeg skulle da stadig ind, mates. Okay, Så du det der? ikke inde i vores skole. Der sidder sådan en samme bil her. Så kører jeg over bare for at køre en lap igen. Så jeg er der lige ved med mig, jo. Så landte jeg på jorden, så sprang bilen bare i luften. Cool. Det var altså rigtig dårligt start for mig. Jeg kører bare direkte på røven på Gubbers bil. Og så da jeg prøver at komme forbi den første vindmølle der, så er det bare sådan... Så bliver jeg bare smækket væk. Shit. Åh, min side gør ondt. Hjælp mig. Forstænder, hvor det kommer ind til den her. Ja, den der. Bare griner den her. Skal vi lige, eller hvad? Så er det gode for mig. Hvad laver du? Ja, men jeg kan da lige liv. Kan du ikke bare direkte invite os til en ny en egentlig? Min bil. Nej, Hvordan mener du? så han åbne din telefon, og så gå ind i den midterste der, og så tryk middle mouse button, eller ja, fucking klik ned på musik eller noget. Ja, hvad for noget? Telefonen, og så i den midterste, hvor du har missioner, og så kan du se, hvad du er i gang med, så skal du bare trykke på middle mouse button. Ja. For helvede. Det er fucking ondt. Nu kan jeg jo gå bare en vej igen. Jeg logger altså snart lige. Ja, kl. 90. Spørgsmål, det her 5 minutter. Bare 5 minutter mere. Har du mig der med? Jeg tror ikke engang, jeg griner så meget ved fucking The Bong Incident. The Bong Incident. Fanden i helvede. That fateful day, man. Never forgetting, man. Nej. Au. Du døde 2 gange. Først med den vinplads, hvor der var sådan faldt op væk til den fest. Sige, ja. Jeg tror ikke, man kan døre det her. Rundet i bordet. Ja. Det var bare bedste timing nogensinde. Ja, hvad er det? Jeg kan ikke se det endnu. Det er heller ikke det endnu. Sådan der. Jeg ligger bare på hovedet inde i multiplayer med min bil, hvor tager sådan en ride. Så det er latterligt. Du skal sidde biler til. Ja, godt. Okay. Det var sådan en bus. Sige, ja. Ja, den siger, at det tog i utility nu. Okay. Jeg tager i. Jeg ved hvad jeg tager, det er helt sikkert. Tag noget forskelligt. Holy shit, man. Jeg tager en traktor. Kan du køre det op med den? Jeg siger, at jeg tager AirTag. Vi skal nok bare lige gøre plads, ikke? Tag fandme med den. Rockman. Jeg kan bare se dit kæmpe hjul ved siden af mig. Og sådan fucking... Åh gud, hvorfor har du ikke på en græsslåmaskine? Fuck, jeg blev wrecked. Repeat. Hvad fuck sker der, man? Jeg slog igennem banen, mand. Så fucking sjovt, mand. Jeg kunne bare se din trækter på svær. Fucking glory. What fuck? Hvad sker der her? Shadowplay, man. Tis, hvor du hen?
Jeg skal da komme forbi den dag. Nej! Slå mig ihjel! Jeg siger så bare, vent. For fuck's sake. Jeg kan literally ikke komme forbi den der. Come on. Just said, don't kill me, man. Ved du hvad, vi skal være på den måde, køre bare ned. Du skal forbi her, hvor This jeg time for sure, man. Jeg kom forbi. Nej. Jeg sprang mig i luften. Og death run, man. Nej, nå. Death row, det her, man. Spring mig i luften. I didn't make it. For helvede. Jeg skal komme forbi. Center! Trickshot, man! Shit, du slår mig ihjel, hva'? Ja. Fucking John Cena, der bare trækker mig ud af platformen, man. John Cena! Men fuck, det var trickshot, det lort, du lavede der. Der er noget blod på væggen her, der ligner penis på min skærm. Jeg kan ikke tage det. Hjælp mig. Kan du komme forbi? Slår mig bare ihjel, når jeg prøver. Så hvis jeg kommer forbi, så dør jeg bare, når Sanders springer. For helvede. Jeg skal ind til checkpoint 10 ud af 14. Checkpoint, please. Shit. Ej. Det bliver seriøst nødt til at prøve det her med bus, så vi gør. Kan man vælge det? Skal vi gøre det i morgen så, fordi jeg kan ikke tage mere. Jeg kan ikke tage det. Peace. Okay, se. For helvede. This time for sure. Ikke dig til gengæld. Jeg fik den i hovedet, så jeg døde sådan af impact, og ikke bare at ryge ud. Det er bare det liv, det her i et nødskal, eller hvad, Sander? Bare sådan tage i gang på at komme forbi den der. Det var umuligt at komme forbi, eller hvad? Ja, det. Jeg har været forbi en gang, og så fucker jeg det op. Fuck, det ser sindssygt ud, det gør. You made it. Nå. Oh shit. Ja, Jeg kan ikke. fucking gud. Jeg fucking kan ikke hjælpe mig. Hvordan skal vi hjælpe dig? Nej, men jeg kan ikke tage det, det er bare det. Nå, okay, ja. What the fuck? Jeg tror jeg kan komme forbi den her over, mates. Jeg tror jeg kører over det nok. I made it. Kom nu. De kan køre fucking hurtigt. Jesus, man. Jeg nåede det. Bare træk sig mig falder ned i the distance, man. Hvor spawner jeg? Nej, hjælp mig. Lyserøde træk til at that. Live a little. Live a little, fly with us, står der på den her. Oh god. Hjælp! Oh yeah! Oh shit! Holy fuck! Spring mig i luften af cool, man. Destroyed, Mathias. Over the top. Oh, literally destroyed. Jeg springer i luften lige om lidt. Nå, hvad checkpoint er væk, eller? Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg tror, du er inde i containeren. Du er inde i containeren, ja, du er. Og så kører du bare videre! Hvad fuck?